Philip. Jeg hedder Daniel. Vi har gået på Rolleren Efterskole 2014-2015, og lige nu er vi på Langlands Festival. Vi har vores camp her. Det er en mega fed måde at få sluttet efterskoleåret på. Hygger sammen med vennerne, slapper af. Og genses alle sammen igen. Jeg synes, vi skal alle sammen overveje det stærkt, om vi vil komme næste år. Det er utrolig fedt at være her. Og herpå, når man kommer på efterskolecamp, så har vi noget herover, så hvor der er en masse battles, hvor vi battler med de andre efterskoler, finder ud af nogle point og hygger os fucking meget. Og så er der nogle temafester. Vi har haft noget afterski party. Ja, neonfest. Og noget Hawaii. Ja, og så skal vi have noget Danmarkfest senere. Det er også helt sikkert et af højdepunkterne ved at være her. At det, der bliver lavet alle de her arrangementer for os efterskoleelever. Lad os godt kigge på det så. Det er altså herinde. Parasæt, et situ, et eller andet. Det er også fuldstændig meget. Der har vi, det der, det hele foregår, de konkurrencer, vi lige har talt om, og hvor vi får alt vores altså morgenmaden og sådan noget, ikke? Men lad os gå ind og se på det. Det er så herinde, at alle vores battles, de foregår, og vi sidder, og vi har vores tribune her, kan man kalde det, hvor vi alle sammen sidder, vi har lavet vores egen banner og sådan nogle ting. Og når der ikke er battles eller sådan noget, så kan vi gå ind og tage et spil beerbong. Vi kan gå ind og snakke med guiden, vi kan hygge os og slappe lidt af. Stille og roligt. Der kører altid en stille og rolig musik herinde. Det er fandme hyggeligt. Vi håber at se jer næste år på Langland. Det bliver for fedt. Ses.